I dag var Ateistisk Selskab repræsenteret i en radiodebat på P1 om folkekirkens rolle i det moderne samfund. Og hvis du ikke gider at høre P1-debat om folkekirken, så bebrejder jeg dig ikke det. Altså, det er min passion i livet at modarbejde religiøs magtudøvelse, og derfor folkekirken. Og jeg var med i studiet, og jeg gad knap nok høre på det. Så lad mig i stedet opsummere, hvad den her debat gik ud på. Den tog sit afsæt i, at Folkekirken i Aarhus har betalt nogle Instagram-influencer for at reklamere for blandt andet deres kirkegård. Det er der så nogle præster, der er blevet sure over, fordi det ikke er forkyndelse af budskabet om Jesus, som præsten Marie Høgh argumenterede for i studiet. Det har hun helt ret i. Men for os gudløse danskere, der gennem skatten er tvunget til at betale til folkekirkens aktiviteter, så er det faktisk en formildende omstændighed. At vores penge går til markedsføring af en kirkegård, er markant bedre, end at de går til den slags markedsføring, hvor præster opsøger 10-årige børn i folkeskolen og lokker dem med til minikonfirmandforløb med kage og saftevand. Så vi er altså ikke som sådan sure over det der. Marie Høgh er til gengæld, og hendes anklage imod brugen af influencere var, at de sælger et produkt. Og dagen efter en influencer har reklameret for kirken, reklamerer hun måske for menstruationskopper eller toiletpapir. Og som Marie sagde, de gør det kælent og manipulerende. Her er min påstand, at folkekirken også sælger et produkt. Sine ceremonier, gudstjenester og det budskab, de forkynder. Budskabet om, at der er en Gud, som elsker os og har en plan med det hele. Skide godt, Jehova. Planen er, at vi lever videre i himlen, når vi dør i den her verden. Det er et produkt. Og det er selvfølgelig et produkt, som kirken kun kan sælge, hvis de skaber behovet. Hvis de skaber behovet i dig for at finde mening med et meningsløst univers og et behov om at leve videre, i stedet for at lade dig være afklaret med, at du skal dø. De skaber et behov i dig, du ikke havde, så de kan sælge dig et produkt, du ikke har brug for. Og de gør det kældent og manipulerende. Hvis der var en chance for, at Marie kunne se sit virke med de briller, som vi uden for kirken ser det, så ville jeg afkræve hende en undskyldning. Ikke til mig. Men til toiletpapir og menstruationskopper, for det er jo produkter, der rent faktisk dækker et reelt behov. Derudover, så kom tidligere kirkeminister og nu præst Mette Bock ind på, at folkekirken nyder stor tilslutning i befolkningen. Og det er, for at sige det diplomatisk, total løgn. Ganske vist er 72% af den danske befolkning medlemmer af kirken. Cirka 4,3 millioner danskere. Men 800.000 af dem er under 18 og kan slet ikke melde sig ud. Og blandt de myndige voksne medlemmer af kirken, 3,5 millioner, er kun halvdelen faktisk overbevist om, at de gerne vil være det. De her tal kommer fra Center for Kirkeforskning. Det er ikke bare noget, jeg hiver ud af røven. Jeg er ikke præst. Og deres seneste undersøgelse i sagen var fra 2013, men den her tendens går faktisk langt tilbage. Folkekirken ved altså godt, at den har en stor andel af ufrivillige medlemmer. Mellem 1-2 millioner. Og de penge, som de hvert år betaler til kirken, mellem 2-4 milliarder kroner. Men kirken gør intet for at hjælpe de mennesker, så pengene kunne være i deres egne lommer. Derfor gør vi. Inden på udmeldelse.dk kan du melde dig ud af kirken på et minut. Når jeg påpeger de her ting i debatstudiet, så er de tre inviterede præster fuldstændig tavse. I stedet valgte de at tale om, hvorvidt Gud er en mand eller en kvinde i 10 minutter. Den debat skal de være velkommen til at have for deres egen penge. For de penge, som kirken kan få ind for de mennesker, der reelt set har lyst til at være medlem af den. Jeg bad blot om, at vi andre kunne være fri for at bidrage til den slags. Deres gættelej er ikke relevant. Den for os væsentligt mere relevante del af debatten handler om, hvad folkekirken egentlig skal være. Skal den være kirke for kristne eller et forsamlingshus for os alle sammen? Marie Høgh, som var den væsentligste stemme i den her debat, hun ønsker en kirke for alles penge. Hvor man prædiker det, hun kalder sandheden. Problemet er, at kun 20% af danskerne tror på den sandhed, at Jesus var Kristus, at han var Gud manifesteret i menneskeform, og den moral, der kommer deraf. For eksempel en abortskepsis, som Marie udtrykte i studiet. Hun var utilfreds med, at det netop er blevet lovligt for 15-17-årige kvinder at få en abort, uden at deres forældre skal ind over beslutningen. Det er for os gudløse et indlysende fremskridt, at de ikke skal have deres omgivelsers accept til en svær livsomvæltende beslutning. Men ud fra Maries kristne etik er det et tilbageskridt. Det her er lidt en sidevej i min video, men overvej det lige. Maries virke er her indlysende politisk. Hendes tro påvirker hendes politiske holdninger, som hun søger at påvirke sin omverden med. Ergo er dit medlemskab af Folkekirken pludselig en politisk støtte til Marie. Så overvej lige udmeldelse.dk igen. Ikke? En anden mulighed for Folkekirkens fremtid er, at den kan være et forsamlingshus for os alle. Hvis vi fjerner trosbekendelsen, Gud og Jesus, ikke fjerner den helt, men gør den valgfri, så kan vi bruge folketemplet
Vi kan bruge gravpladserne som parker og de 2400 kirker som forsamlingshuse, hvor alle kan komme og vende deres eksistentielle tanker. Altså hvor alle slags livssyn kan mødes og udveksle sine idéer om eksistensen. Så kan de flotte bygninger, som vores forfædre har lavet, også blive brugt flere af ugens dage. Der er jo nogle danskere, der gerne vil prise Gud om fredagen. Fint, lad dem gøre det. Vi gudløse kunne tage lørdag, den dag kan vi godt lide. Og hvis vi rydder pænt op efter festen, måske fylder køleskabet med nogle lækre råvarer, lidt økologisk fløde, rørsukker, gode nødder, chokolade, så kan de kristne jo lige bækse en kage sammen søndag og måske sætte en spand kaffe over, og så kigger vi gerne forbi ud på dagen og hygger med. Hvis altså alle må få taletid, ikke kun pibekraverne. Det er bare et forslag. Tyk på det. Vi i Artistisk Selskab er altså ikke ude på at fjerne kirkerne. Vi vil faktisk gerne fylde dem. Og den væsentligste forhindring for, at de her fortidens forsamlingshuse kan blive det igen, er den kristne tro. For den har de fleste af os ikke længere. Vi har en tro på frihed og lighed og fællesskab, men det er faktisk lidt i kontrast til strukturen folkekirken, som jo er urimelig, og kristendommens formaninger, som forhindrer lidt af vores frihed og lighed. Så skulle vi ikke overveje at ændre lidt på tingene? God pinse til dig, hvad den så end betyder for dig.